Hello guys. I dag skal vi spille Nuclear Blast Testing Factory eller bare NBTF. Weeble Hill. Hell no. Nå, men hvad var det for en lyd? Hvad var det overhovedet, jeg skulle sige? High graphics off. Lad os prøve at se, hvad det kommer til at map waypoints. Der er der ikke map. Doing. Okay. Hvorfor er det? Okay, lad os se. Wow. Det har gjort det sindssygt meget mere realistisk. Lad mig lige prøve. Og nu. Det har gjort det sindssygt meget mere realistisk. I don't care. Okay, oh my god. Okay, godt. Den der. Lad mig se, er der nogen, der er aktiv? Min lillebror er ikke aktiv. Men også er det min far, det husker jeg aldrig. Den spiller i hvert fald på min fars profil. Kom nu, skynd dig! Jeg tror ikke, de når det. Okay, det gør de helt klart. Okay, må jeg igen. Move to ground. Ej, jeg vil igen. Oh my god, der er ikke engang nu. Detonation count. It's the final countdown. Nej. Nej. Warehouse. Nope. Medium office. Run. Husk lige, jeg elsker et lyshus. Okay. Der. Klokken er 15. Og vi recorder. Hvad var det der? What? Grounds. Kom nu, wait. Okay, grounds. Midpoint. Okay, er det her i midten? Ramp area. Okay. Kom nu, virk! Er det... Akis. Det har vi ikke. Rocket construction. Rocket forging. Nå, der har vi været. Warhead builder har vi også været. Og så er der den der. Exit. Nå, lad os så komme lidt rundt. Er det dig, min son? Nej, det er det ikke. You have left a safe. Secure. Jeg er ikke så safe, så I don't care. Kom nu. Åh, shy! Kommer ikke til at ske det der. Ja, det er da bare smeltet, eller hvad? No. Det var tæt på. Der er nogen, der banker på døren. Okay, lad mig lige tage den. 2 sekunder. Og undskyld, det var bare en eller anden postmand, som min far bestilte. Ikke at han havde bestilt ham, men ja, han havde bestilt en pakke. Weapons research.
during walking. Okay. Så vær færdig med det der møg. Er færdig? Ja. Poweren skal være 1. Og den skal være standard. Nej, nej, standard. Og countdownet skal være 6, så det er godt. 48. Jo, nej. Du må ikke. Der er ikke nogen, der må røre det her. Nej, det kommer ikke til sk. Hvem var det lige, der gjorde det? Det skal være 60. Minus 11 kår. 20. Okay. Nej. Nå ja, jeg glemte helt. Og jeg var på. Nå, lige meget. Vi havde lige en lille fight der. Og I tænker sikkert, hvorfor ikke gå på en private server? Classic meme. Hvorfor bliver det altid sådan her? Okay, jeg håber godt nok det. Det bliver spændende. Ja. Jeg hopper lige ned. Hvorfor dør jeg egentlig af det? Det spørger jeg bare verden om. Den launcher. Hvor meget power. Hvorfor er en nuken egentlig så løb op? Jeg synes altid, det er så satisfying at se bygningen eksplodere. Er den allerede eksploderet, eller hvad? Nej, der er kun... Det er ikke sikkert. Hvorfor stiller den altid på stemmerne der? Det er en construction site. Er klokken altid 15 i det her spil? Okay, når der er 20 sekunder til, så går jeg ind. 25, 24... 23. Okay. 10 sekunder. Nu skal I se. Er den forsinket? Hvad sagde jeg? Det var satisfying. Det var helt klart satisfying. Det der. Det er faktisk en pænt stor eksplosion, når man tænker over 10. Nå, jeg skal lige vise jer noget. Ja, jeg tror, hvis der er en anden, der tager over nu 2 sekunder, der må lige gå ud og spille. Hvorfor var der 2 noobs i et spil? Velkommen til Mush Movies Real Life. Her er min Noodle. Okay, det her det er min raket indtil videre. Hvis I ikke vidste, det havde jeg et firma, der hed FB, som der er flyvende bænkebider. Og det her det er min raket indtil videre. Jeg skal lige 2 sekunder. Hvordan? Okay, I får lige klippet. Okay, det tog mig kun lige 1 sekund at fikse det. Så nu trykker jeg den her knap og laver en dramatisk scene. I am Oppenheimer. Var det en dramatisk nok?
Okay, hej igen. Jeg har lige brugt 1 minut på at ordne fejlen, og det var ikke engang en fejl, men jeg havde bare glemt at sætte batteriet ordentligt i. Så nu jeg var i den dramatiske scene igen. I am Oppenheimer. Virkemaskine. Okay, vi går tilbage til specifieret. Prøv at genåbne verden eller gendanne fra tidligere backup. Okay. Det var mærkeligt. Min iPad har ikke plads til mere. Axolotl, jeg skal nok slette nogle billeder bagefter, når jeg altså har lagt den her video. Eller skal jeg bare slette nogle spil. Okay, så starter vi selvfølgelig her, som man altid gør. Det er skide irriterende. Hej hest. Nej. Jeg er den bedste! Jeg er ride, tror jeg. Nå, lad os så komme ud herfra. Og så gemmer jeg den, og nu gider jeg så heller ikke mere, når jeg lige har prøvet det. Jeg må lige lukke ud. Det er meget simpelt at lukke ud. We did. Så har vi welcome. Så har vi password things. Nej, den skal ikke. Hvorfor går jeg hele tiden ud, hver gang jeg skal have en anden vej? Okay, vi ses.